I dag er en meget, meget, meget stor dag. Udover at vi skal være vidne til nogle 30-0 rewards for ingen andre end Anders Vejergang, verdens nok største FIFA-talent, så er det samtidig i dag, der er den store velgørenhedsturnering, som Wizen TV, Wizen FIFA, hvad hedder Wizen, han står for. Og jeg får rent faktisk mulighed for at være en del af det. For det sidste år, der holdt han det, vist den 1. februar, og det var den dag, jeg flyttede, så der kunne jeg ikke være med. Men det kan jeg i år. Og hvis I ikke rigtig ved, hvad det her det er, så er det et velgørenhedsarrangement, hvor vi har 16 pro-spillere og 16 content creators. Eller er det 32? Jeg ved det faktisk ikke. Ret sikker på, det er 16. Bliver sat sammen i par, og så skal vi simpelthen spille en FIFA-turnering. Det kommer til at foregå på Twitch, så er der selvfølgelig link til min Twitch i beskrivelsen. Men det skal sige, at alle, der er med i turneringen, de kommer til at streame det. Så jeg kommer nok til at lægge en del links i beskrivelsen i forhold til, hvor I kan finde information. Meget af det bliver nok omkring Wizen. Så hans Twitter, hvor I kan læse om grupperne. I kan læse om præmierne, fordi der er de sygeste giveaways til jer. Så jeg vil virkelig anbefale at følge med. Og ja, det hele starter omkring klokken 6 i dag. Og ja, vi skal åbne rewards fra Anders Vejergang. Og når man snakker om Anders Vejergang, det er sjovt nok også ham, der er blevet min makker i den her turnering. Så jeg har måske ikke været uheldig på den front, kan man sige. Der er selvfølgelig rigtig, rigtig gode spillere i turneringen, blandt andet Dingo, Bækkelund og så videre. Men jeg gik ud og hæve Anders Vejergang hjem, det tænker jeg ikke, jeg kan brokke mig over. Der er nogen, der mener, vi er favoritter. Det synes jeg er lidt voldsomt. Det pres, det bryder mig ikke rigtig om. Men i hvert fald i dag, der skal I være vidne til 30-0 rewards for Anders Vejergang, hvor vi forhåbentlig kan skrabe coins sammen, som så kan opgradere hans hold til turneringen. Så hvis du har lyst til at se med og donere eller noget som helst, så skal du selvfølgelig være mere end velkommen. Der er store præmier på højkant, og jeg glæder mig utrolig meget til at være en del af det. Så jeg husker at tjekke beskrivelsen ud i forhold til de vigtige links, jeg nu har linket. Og jeg lader ellers bare have i gang med de her 30-0 rewards, hvor der forhåbentlig kan komme lidt coins ind på Anders' account, så han kan få et gud hold, så vi kan vinde turneringen. For det handler også om at vinde. Og selvom det er velgørenhed, jeg ved det godt. Og vi er nu inde på, ja, min makker Anders. Nogen vil sige, jeg er heldig. Account, og ja, vi starter ud med at hive nogle Rivals Rewards hjem og forklaimede det. Hvor vi forhåbentlig i de her packs kan hive nogle Shapeshifters hjem. Men ellers er der selvfølgelig bare et mål, om jeg stadig rigtig, rigtig gerne vil have Pierre-Emerick Aubameyang, Lewandowski eller noget, der bare kan give nogle coins. Fordi nu skal jeg især håbe på, at det her hold, det bliver godt. Og ved, at han har et godt hold i forvejen. Men det kan jo blive bedre. Især den offensive midt der, Jesus Christ. Og den højre bak, har han Messi rød. What? Men jeg skal selvfølgelig håbe på, at Anders kan få et sindssygt hold, så vi kan vinde turneringen i morgen. Bevares, det er velgørenhed, men man kan lige så godt vinde, når man er en del af det. Også fordi jeg forventer ikke, at jeg kommer til at gøre det store i den turnering. Jeg tænker sådan lidt, at han skal carry mig, altså han bliver nummer 15 i verden. Så hvis nogen kan carry mig, så er det nok ham. Og noget, der ellers bare vil kunne carry den her video, det er spillere som Auba, Levan, måske Bruno Fernandes i playerpicks, men ellers så skal vi nok pakke noget shapeshifter. Og ja, lad os bare hoppe ud i det. Playerpick tid. 5 styks, 5 i hver. Det er nu, I skal til at vise jer. Vis, hvad I er lavet af. Altså, han er sikkert ligeglad med Auba, men det er jeg ikke. Okay, så vi håber. 84. 2x84. Fair nok. Det er... Hold da op. Hvad er det for et kort? Ah, okay. 3-3. Havde han 4-4, havde han været sindssyg, ham der. Nå. Hvad hedder han? Cordoba? Fint kort. Det vidste jeg ikke, om det var et kort. Det er først nu, jeg ser det. Nå, fair. Første playpick, det var godkendt, men altså, vi skal lidt højere op i rating. Kan vi det? Nej, jo, det kan vi. Kullerup. Ikke dumt kort fik ham selv. Næsten de der hullet stats der. Mangler lidt 2 pace, men fyrt skygge på ham eller sådan noget, så er han flyvende. Tredje spiller. Kom nu, Auba. Kom nu, Auba. Nej. Ja, vi får ham ikke, gør vi? Vi får ham ikke. Ford Fernando 84, det er også okay. Vi tager os også en Levan. Så er der 93 der. Det kunne altså være lun. I stedet for bare 84. For kort, vi har i forvejen. Og det gider vi ikke have i EA Sport FIFA. Så sidste chance for mig for at få en mulig Aubameyang. Skal det ske? Nej, det skal det ikke. Jeg var da tidlig ude. Han kunne selvfølgelig godt have lagt til sidst. Men jeg havde bare for fornemmelsen. Det sker ikke. Så vi får endnu en 84. samling. 4-4-4, sådan enkelt 87. Det kunne selvfølgelig være bedre. Men det er jo heller ikke det her, der er vigtigt. Det vigtige er, at Anders' hold, det bliver bedre. Vi skal have køjde sammen, Anders, forstår du? Vi skal vinde det her. Okay, jeg tager det for seriøst nu, kan jeg gøre mig ikke. Har han noget på bænken? Altså, i stedet for Pastorta, det har han forhåbentlig. Det er sikkert kendt. Jeg ved, at det er kendt. Han er sikkert også upgraded på det tidspunkt, at turneringen starter måske. Men de er vel ikke verdens bedste hold. Han har bare gået fuldt ud af SBC. Jeg gider, jeg kunne sådan noget. Men jeg skal jo gerne kunne lave nye kort, eller købe nyt hold en gang imellem. Han er meget låst. Marcelo, Luis, Hazard, Neymar, Sané, Aguero, Messi. Alt er låst. Selv Campbell er jo fantasar, sikkert. Men ja, det er ikke et dumt hold. Jeg håber, den der Neymar kan lave ravage i morgen. Jeg ved ikke, om han spiller 4-2-3-1, eller hvad han gør, men han har ikke rigtig nogen sådan store klumpede typer. Det er meget små, atletiske typer. Sané er hurtig, Neymar er hurtig. Det er Hazard vel egentlig også. Jo, hvis jeg stats den på hans Neymar. Men selvfølgelig. Selv Messi er sikkert også et plus, altså. Faktisk ikke, wow. Okay, han er så mange assist oveni. Men når jeg lige tænker over det, så er det da noget af et offensivt hold. Hvordan spiller han lige in-game? Han har en 4-4-2, en diamant. Ja, lad os tage udgangspunkt, at han spiller 4-4-2. Ja, så kender man da. FIFA 20 i hvert fald. Sané og Paredes.
Aguero på en kant? What? Ja, okay. Fair nok. Jeg ved ikke, om Paredes han bliver udskiftet for kickoff. Det håber jeg lidt, han gør. Men så er det nok ikke i stedet for Kent. Det æder med offensivt fair play. Det kan være, at han satte Diego Carlos ind, og så satte du David Løser på midtbanen. Det ved jeg ikke noget om, men det finder jeg nok ud af i morgen, når mig og Anders, ja, det er så senere i dag for jer. Vi skal vinde den turnering. 150.000 coins, masser af packs, tror alt kan sælges. Jeg håber, der må da gerne ligge noget af i, så han kunne få sådan en sindssygt hold, så vi kan vinde turneringen. Men jeg vil også gerne have noget til en titel og thumbnail, så det er lidt win-win. Er der noget under? Der er en 35 der, ikke? Jo, der er en 35 der, vi starter med. Så shapeshifter. Vi har Messi, 96 shapeshifter. Gå og forestille mig, han gik for lidt. Han er målet. Skal vi se, om vi kan hive noget af det hjem? Første pakke? Nej. Men jeg er bort. Kom nu, vær rand. Centerback. Coman. Lidt sødt, han ikke er 5-stjernes skills i år, men ja, vi tager den 84 command i første pakke. Men det er nok ikke lige det, der giver os drømmeholdet. Nej. Jeg ved ikke, om det der det var. Nå. Men nu er der kun spillere tilbage. Der har været 400 kpx, fordi som sagt, han var top 50. Han var nummer 15 i verden. Hvilket imponerende. Han er ikke engang 15 år gammel. Altså, det er stadig sygt for mig, hvor god han er. Men ja, vi har 50 kpx fra Rivals, og så er det 100 kpx. Og så er det Team of the Week pakke. Og det er Auba, det er Levan, det er Messi, det er Icon, det er alt. Altså ikke 50 kpx selvfølgelig, der får vi sikkert Oscar. Nej, Talisca. Min fejl. Sorry, Talisca. For Talisca 83. Kopier lige Mustafi med håret. Jeg kan lide det. Det er, der kan ikke rigtig ligge noget helt vel. Nej, det kunne godt være bedre. Der må ligge noget. Hvad vil du sige? Det er 2,8%, ikke også? Jo, 2,8% for en shapeshifter. Så man skulle tro det... Jeg ved ikke, hvorfor man siger. Så man skulle tro, det kunne lade sig gøre, fordi 2,8 er meget. 2,8, det er ret lidt. Vi åbner 4 styks. Jeg har ikke fået en endnu. Jeg har håbet på flere accounts. Jeg vil mene en enkel. Det har jeg fortjent. Banega. Fedt. Det er 83 i EA Sports FIFA Danmark. 83 rated i en 100 kpak, så skal den næste også i hvert fald være 96. Argentina, spansk liga, vi er tæt på. Ødegaard, Götze. Nice. Vi fortsætter, vi tror på det, vi er optimistiske. Vi skal være optimistiske. Det bliver vi nødt til at være. Men giver os en grund til at være optimistiske i EA. Eller bare giver os en info om, se fra Peru. Wow, ja, jeg gættede det. Hvad er chancen? Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg gættede Peru. Jeg ved, han var i Team of the Week, men det er der mange, der er. Nå, vi får Pena. Det var ikke pænt af EA. Ha, okay. Ja, en inform, det er fint. Det er 10k lige der. Men der er sikkert været 83 igen som det højeste. Og 284 og en 3. Okay, fint. Men ikke vanvittigt. Vi skal over fint. Vi skal op på damn. Kan vi komme op på damn nu i EA? Ej, jeg har stadig ikke pakket en icon. Okay. Giv mig noget vildt. Giv mig et rush. Giv mig en shapeshifter. Kan vi det? Nej. Wow, første walkout. Helt sikkert. Tysk. Cam. Müller. Han er elendig, eller han er god i virkeligheden, og det var virkelig, virkelig god, og spilte sindssygt mod Chelsea. Men det betyder ikke, at jeg gider pack dig, Thomas Müller. Hvorfor? Hvorfor det der? Nå, vi får Thomas Müller første walkout i hus i den her video. Jeg tænker bare ikke, det er ham, der sælger og sørger for, at vi lige hiver Jesse Lingard, selvfølgelig. At vi hiver sådan et eller andet sindssygt nyt kort hjem på holdet, som klotcher op, og gør vi vinder turneringen i morgen. Det sker ikke, det ved jeg. Ikke ud for de her coins i hvert fald, så skal der til at ske noget sindssygt. Og der er ikke mange chancer tilbage for det der sindssygt der. Der er 2 muligheder. Burde ikke kunne lade sig gøre i Team of the Week pakken. Det vil undre mig. Jeg har ikke rigtig set nogen gode Team of the Week pakker. Så det skal næsten være den her, vi clutcher op i. Det vi ved, det er board. Vi ved, det er walkout. Vi ved, det er Tyskland igen, hvis der står. Hummels og Arskøn. Der står det mindst ikke offensivt med. Tysk tema i vores 100 kpx. Thomas Müller og Mats Hummels. Ja, det blev jo ikke til... Til en icon. Det, der vil jeg ikke lyve for jer. Men ja, Thomas Müller og en Mats Hummels. Walkouts og walkouts. Det er bedre end ingenting trods alt. Måske 2 walkouts. Vær flink ved mig. Nej. Altså får jeg rent faktisk det vris. Hvad er chancen? Jeg var lidt halvtræt, da jeg lavede min rewards i går. Altså på min egen kanal. Så der fik jeg også det vris. Og så ved jeg ikke, hvorfor jeg så tallet 86 for mig. Så jeg sagde, at jeg fik 2 walkouts i samme pakke. Så jeg så uploader videoen, så står der 84. Så er sådan, nå, så har jeg kun fået 1 walkout. Ja, det har du. Men det... Skal kommentarfeltet også nok minde om for den sags skyld. Så tak for det. Så det er nu tid til, at vi er nede på en pakke. Og jeg sagde, det var min sidste chance for Aubameyang med player picks. Det er faktisk løgn. Nu er det sidste chance for Aubameyang. Og jeg vil så gerne have ham. Jeg tror ikke, I forstår, hvor meget jeg vil have ham. Jeg ved ikke, om Anders skal overhovedet give ham. Det vil han nok gerne. Godt at forestille mig, at han gik for mere end Levan faktisk. Men vi tager også en Levan. Men vi må nok indse, det bliver nok Musilera eller sådan noget andet. Så EA, hvad har I i gørteposen til os? Det er en vigtig weekend. Det er en turnering, der skal vindes. Anders og jeg, forhåbentlig, eller så ryger vi gruppespillet. Hvis det er en dårlig pakke, så giver vi EA skyld, hvis vi ryger ud. Kom. Polsk. Gabon. Serbien. Kolarov. Er lavere rated, typisk. Der blev lyset for alvor slukket, og jeg må bare vente til næste gang, Arba får en inform. Hvis han får en inform, det kan jeg ikke love. Men altså, 87 Kolarov er det mindste et af de bedre kort, der rent faktisk er. Det var ikke Musilera, som jeg frygtede.
Og dum et badass billede, han har rundt med. Nå. 87 kunder op igen. Vi fik en playpix. Det var rimelig godt. Nu får vi ham her. Tænker også, han går for lidt. Vi tager det. Det er godkendt. Andet, der kan ligge her i, sådan noget 86, jeg lige har misset. Det tror jeg ikke. Det var ikke det mest spændende team of the week, men få en video ud i dag, og ligesom minde folk om, hvad det er, der sker i aften. Ja, 84, om at jeg laver reelt set den her video, det er en video, jeg ikke skulle lave. Så sådan, det er en perfekt mulighed for at lave lidt reklame for et godt formål, som Knæk Cancer trods alt er. Så selvom det ikke blev nogen banger video, jeg forventer ikke 50.000 plus på den her i hvert fald, så har jeg ikke sagt for meget. Så er det sådan, det er fint. Vi har trods alt kunne give den reklame, vi skulle til noget, ja, til et fantastisk formål, hvor vi forhåbentlig også får samlet en masse penge ind. Men ja, tak til Anders for at lade mig åbne hans rewards. Om det kan gøre hans hold bedre til turneringen, har jeg mit tvivl. Altså, han kan altid købe en ny højre bak. Og hvis han spiller med Paredes til turneringen, så græder jeg. Men mindre han vinder. Altså, han bliver nummer 15 i verden. Han har da gjort et eller andet rigtigt. Og vi er nu nået til vejs ende i den her video. 30-0 i verden kunne selvfølgelig godt være end bedre, men der kom lidt coins ind, det er det vigtigste. Eller det vigtigste i det her tilfælde er selvfølgelig lave noget reklame for et rigtig, rigtig godt arrangement, der forhåbentlig går helt fantastisk. Får skrabet en masse penge sammen, og ja, jeg glæder mig virkelig meget til at være en del af det. Og ja, hvem ved, måske kan mig og Anders gå hele vejen. Ja, det kræver nok, at han spiller godt. Jeg har ikke de store tiltro til mig selv, må jeg sige. Men ja, kunne du lide den her video, smid et stort like på den. Husk at tjekke beskrivelsen ud, hvis du vil vide noget som helst om den her turnering, der finder sted senere. Og ja, så er det ellers bare alt derfra. Vi ses igen næste gang. Hej hej.